derfor etableret med det her Baggårdsteater, Stilbo Amatørteater. Jeg er så stolt af at være med fra begyndelsen og være med til at være et ophav på, at det, at jeg kan bestå i dag som et stort professionelt udadvendt teater, som viser nye veje, nye måder at opleve historie og historier på. Der var en gang, så interviewede kommunen borgmesteren om, hvad han mente om Baggårdsteatret som egen teater, så sagde han, sådan en flok autodidakte københavnere. Aksel, min mand, han ville gerne være musiker. Så flyttede vi til Svendborg, og så vi den her annonce. Og jeg vidste, at han på et eller andet sted havde en ambition om at blive skuespiller. Han havde den bløde hat, han havde cotton coat, sådan at jeg sagde, at det ikke noget for dig at komme med i det der amatørteater. Og på den måde blev vi involveret i den bevægelse, som var sat i gang. Der var nogen, vi ikke ville have med, så vi lavede sådan en lille hemmelig seminar over på Drejø, og vi lavede en konspiration, hvordan vi skulle komme af med dem, vi ikke kunne. Som amatørteater, jeg vil nærmest sige, som dilettant forestilling begyndte vi, som så udviklede sig kvalitet og kvantitet, og vi fik et sted, som vi så kaldte Baggården, og fik lavet et teater, som fungerede som et lille, halvt professionelt, som, altså det var det jo ikke, fordi der var ingen lønninger, men vi havde faste forestillinger. Og på den måde synes jeg, at jeg kan sige, at vi er kommet ind i det der. Folketing. Altså, det var virkelig noget, der... Stor beundrer er jeg, som Baggårdsteatret er i dag.